Fortæl mig lige, hvad fuck du er. En skaldemand eller hvad? Der skinner, når solen er derude. Hold din kæft. Dog ikke over. Giv mig lige to, Mike. Ja, brug kniv, den lille svans, mand. Hvad så? Ja, du er en lille nære, du er. Eris, mand. Ja, du er fucking lille luje. En klamper. Hallo, pædagog. Det er snudet med det der. Godnat. Jeg tager en tur, der er bedre. Hallo? Vi har 4 patruljevogne efter far Michael. Hold din kæft. Har I noget ulovligt på jer? I ikke bare? Det er egentlig ikke rigtigt, men jeg bliver nødt til at løbe. Hjælp! Jeg bliver nødt til at låne en køretøjer. Nej. Nej. Anke Lam ryger og drikker en dram. Elsker at gå i sin jacuzzi, men Kalder. Hvad så? Justin bliver sendt rundt. Det er fandme en kælling. Kraftedeme fejl. Hvor går du okay? De tager mig kraftedeme. De kører mig tilbage på opholdsstedet. Jeg skal ikke tilbage. Tak for hjælpen. De kører mig til opholdsstedet, det går for helvede. Fint, Rocco, vi kommer og besøger. Ja, kom og hent mig. Så Camilla med. Var din kone, var det ikke Camilla, hun hed? Jo, for opholdsstedet. Ja, hvor gammel er Camilla? Kan ikke udtale mig om. Okay, er hun under 18? Nej. Er hun over 18? Nej. Okay, er hun under 10? Nej. Okay, er hun over 10? Nej. Er din hamster? Nej, for helvede. Den skal vi ikke snakke om. Hvad er sket med dit hamster? Har du spist den? Nej. Far Michael, han voldtog den. Han bollede dit hamster? Ja. Det er en hamster? Ja. Han fyldte med steroider. Så den blev sådan dobbelt størrelse, ikke? De bliver brede over ryggen, ja. Det. Så brugte han, du ved, ligesom sådan en pocket pussy, du ved. Ja. Ja, så stroker han den bare, man. Og kraftedeme aldrig... Den skreg kraftedeme, man kunne kraftedeme høre det hele fra en anden side, man. Så svin igen. Jeg sparker om kraftedeme af, så kører vi. Er du klar? Er du klar, eller hvad? Ja. Hvad så? Lille lurer. Så kører vi kraftedeme. Kør for helvede! Hvis bare skal du bare have en kniv. Du skal slet ikke stå og være flabet over for mig. Jeg skulle heller ikke flabet. Jeg står og kalder hende en lukker bare din kælling. lille ske. Ja, skeen skal lukkes. Enten så siger du undskyld, eller så klapper jeg dig ned, det mener jeg. Hold din kæft, så. Jeg kraftede med mit... Hallo? Au, hjælp, skulle du lige dum, engang. eller hvad? Undskyld! Også dig. Din lille kølling. Farvel. Du har en kniv. Så løber du. Ja, bare kom, Bjarke. Så løber du. Jeg kan ikke løbe for helvede, jeg har lige fået en ny knæ. Så løber du, Jeg har lige fået en ny knæ for helvede. Jeg er pisse ligeglad, så kan du godt løbe. Ja. Er du klar, eller hvad? Ja. Ja. Væk. Hvor står de henne? Jeg ved ikke, han får nogle bank nu. Ikke skyr ham. Jeg bliver stukket. Idiot. Ja. Sæt jer ned, også dig, Werner, din klamme gurker. Sæt dig ned med Alibaba-skæg. Og navn og identitet, der jeg ved ikke hvad. Du skal identificere dig sikkert som toaster. Jeg er jo også bare en af. Du identificerer dig som Billy Luja. Kom, Brian, vi derfor. Skud da ikke igen! Hold din kæft. Hjælp! Skud da! Jeg skyer hende kælling, jeg er ligeglad. Jeg er ikke good. Good standing. Jeg er good standing. Vi bliver jagtet af dem. Af politiet? Ja, de der nede fra Krokodille. Hvorhen? Vil Vi de kommer og fuck, eller flapper. hvad? Kør foran. Ja. Vi er med 22 til BH, og vi sender en GPS. Vi Så, bare nu. Klokken, eller hvad? Og så sender vi den her. Den til os. Inde! Det er godt. Ja, kom med for mig her, jeg dør nu. Nej! Victor! Der er mange! Der er mange! Tilbage! Herfra. Løb, Brian, for satan! Jam, er du ude bag pinde?
Jamen, jeg vil... Hej. Hvad laver du? Jeg kan høre den der... Den der jagter, jeg kan høre en MT. Skyd efter dig. Det er mig, der kan høre en MT. Duk, jeg må helvede! Har du blik på, eller hvad? Nej, jeg tror, du er.